papa. C'est ça. Hallo? Ja. Hej, Måns. Ja, ja. Alt er i orden. Hvad med dig? Ja, det går skidt. Jeg har fået en tilkamp. Ej, hvor godt! Ja, det er dejligt. Hallo, Sahla. Hallo. Hvordan går det? Hvordan går det? Hvordan går det? Jeg var lidt træt af benene, men jeg var hurtig i armene. Og det bliver bedre og bedre, altså. Det er bare det sjovt, at jeg kunne bruge sig meget. Jeg vejede 70 kilo. Så er det godt med vægten. Det er sygt. Ud af kroppen. Ja, kommer du med til kampen, skal du? Det tror jeg ikke rigtigt. Ej, jeg er lidt sådan nervøs for det, men jeg tror på, at du vinder selvfølgelig. Men du ved, når man sådan... Du skal spille med, man. Står der og... Jo, du kommer med. Jeg skal nok vinde. Jeg smadrer ham bare rullig skat. Ingen problemer. Ja. Tak. Tak. Så vil jeg glæde. بعدين الضربة دائما لما بتيجي من هون لهون قد ما كانت فيها شغل. هو طويل ضربة كاملة يجوا فيها. بس كان بقولها ديت أو سنة. بس كان بستمع برضو مين برضو سل غيره. بس كان بليه غيره سامسونج أبو رينج إلى إين فرنج. Jeg skal holde mig ind i halv distans. Lidt høj en vej. Du er godt. Det er cirka 10 cm. Det betyder meget. Kom thank you.
har kun to træninger tilbage, så hold dig væk om 3 dage. Betal regningerne. De skal betales i dag, dem her for helvede. Og bilen skal til syn også. Det skal jeg også gå og tænke på. تجوّش هذا، خليك على البرنامج وبعدين تطلع تركض لك ساعة زمن بروح لك. Det er første gang for begge to at komme ud til 12 runder. Så det er ikke kun mig, der er ude til 12, det han har aldrig prøvet det før. Han kommer her, og han ved, at han er på udebane, og vil give alt, hvad han har, og har trænet hårdt til den her kamp. Det er ikke sådan, at når man har vundet en titel, så vil man jo ikke miste. Men han kommer her på udebane, og jeg skal bare gå til ham. Hvem har den største vilje så? Det er mig. Det er mig, der vinder. Ja, det er mig, der er sulten. Halv minut. Når du er derinde, enten så slår du og får taget et parade bagefter, eller også så flytter du dig tilbage, eller flytter rundt om, eller går ind og holder ham tæt på. Hvis du er færdig med at slå, helst flyt dig. Det er hans område, det der han kan vinde kampen. Det er ved at gå med lange liste udefra. Peter, har du spist, som vi har aftalt? Ja. Kom med. Du ser meget blå ud. Ja. Jeg har sgu spist, som vi har aftalt 100%. I det øjeblik, du spiser noget sukker eller hurtigt kulhydrater, så blodsukkeret i kroppen, det stiger voldsomt. Og så falder det hurtigt igen. Og det er de der udsving, du helst skal undgå. Det trætter også dig selv. Altså det ene øjeblik er du op, og det næste øjeblik er du nede. Du har brug for noget energi til hele dagen. Også sådan, så du ikke får de her nedture, hvis du sidder og tænker over, puha, hvordan nu det går og sådan noget. Ikke? Du skal bare være på toppen hele tiden. Du må regne med, at din forbrænding er meget høj nu. Så lige så snart du har vejet ind, og vi fylder kulhydrater på, så vil din krop bare suge en masse energi til sig. Så føler også, at jeg er træt. Du er træt, men du er også færdig nu. Det er fandme vigtigt, at du slapper af nu. Ja. Ikke mere træning. Du må ikke tage mere af din krop nu. Hej. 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 Du er ikke verdensmester endnu. Ja. Så man kommer ikke så sent. Jamen, har det godt, har du? Fit for fight? Det var godt. Det er også vigtigt. På vej mod stjernerne, så ja. Der er lige den der, husk den. Jeg vil ikke se, der ligger over rundt på gulvet. Kan du ikke sige det til ham? Jeg vil ikke se, at han ligger rundt. Så får du en af mig også, det siger jeg. Hvis du ligger rundt. Op med paraden. Hej. Hej. Samme. Mine damer og herrer, rigtig hjertelig velkommen til indvejningen op til morgendagens store galastævne. Det er WBA's interkontinentale mesterskab, der bokses om i juniormellemvægt indtil 12 omgange. 69,8 for en Evan. Juniorverdensmester Reda Samsam. 69,6. Perfekt vægt, så jeg synes, vi skal give dem en hånd op til morgendagens kamp, mine damer og herrer. Reda Samsam og Petro Lucian. Jeg skal lytte lidt på hjertet her.
Du tager ikke noget medicin, eller hvad? Og så vil jeg godt blive Nico Salzmann om at gøre ham. Der er retter. Du har det godt, så. Vodka. Ulla. Det er så meget fejl. Hvordan har du det op til kampen og Reda? Jeg er spændt. Jeg har ventet i lang tid. Føler, at der er gået lang tid. Kan du ikke lade være med sandwich der? Okay. Kan du ikke spise kartofler, ris og brød og sådan noget? I morgen? Ja, fordi det der hvide brød, det giver dig ingenting. Okay. Kartofler, pasta, ris, groft brød. Når klokken nærmer sig måske 5-6 tiden, så er det slut med at spise de der tunge ting. Mm. Så er det kun frugt, så du lige går over. Ikke? Vi ses i morgen, Reda. Ja. Jeg ringer til dig. Hej, kan jeg få? Ja, det er allerede godt sige, men jeg kan falde her, hvor den er. Hej, sakakin, hola, jeg ved. Det er godt. Det er godt, der er sakakin nye, der er åbnet min mor. في بلاو بعدين ربي انا عارفه الجوعان عشان ما تتضايق كويس يعني على وايد اتصلنا قلنا زي انت ما تطلعش من الصحف Hvad er du bange for? Ja, jeg er sgu ikke bange for at blive knocket ud. Jeg er ikke bange for at få mig en flæng. Jeg er ikke bange for at tabe for en folk og min familie. Det eneste, der gør mig nervøs nogle gange og bange, det er at miste den lyst til at vinde op i den ring. Miste den lyst til at fight og give alt, hvad man har for at vinde. Hvordan tror du, det går med Reda i morgen? Det er jo et godt spørgsmål, ikke? Det er jo en hård kamp, så og en stor titel, han skal bokse om, ikke? Det er jo den næststørste titel efter verdensmesterskabet, så armenere, de er jo lavet noget specielt, ikke? De er jo hunge, det er jo sultne fighter, der kommer fra Østeuropa der, så det bliver sgu en alvorlig opgave. انت قال لي يوسف انك اخر المدة كنت تلعب 8 جولات توقف زي كندرلاند. قال لي احكي معنا عادي. قال لي حتى في الجولة 7 و8 لعب بإنس لعبة صح؟ كان مايك تايسون تنسيست كسكت في سبوست ومعه في كم كم هون يا اوكي غيرات سامسان بابتون Tu dis le contraire. Oui, je mange. Tu
te dis que tu vas marcher à 4 pattes à côté de lui. Hein, voilà. C'est tout. Hein. C'est vrai qu'il est petit par rapport à toi. J'ai regardé jamais le. Ah, quand c'est pas les adversaires. On n'a pas changé le style. Ouais, ouais, il m'a expliqué, aussi. C'est tout. Ce que je faisais aussi. Ouais. Har du spist hvad i redden? Ja, jeg har spist rigtig op til den her kamp. Storfinal sender internettet på overarbejde med 2 megabit bredbånd fra kun 100 kroner om måneden. Jeg synes, at der er kæmpe stor talent i Reda Samsam, det synes jeg. Han er hurtig, kvik, tænker også hurtigt på nævnerne. Altså lige her nu, du, der ser jeg ikke rigtig... De er ikke dem også for mig, du ved, der er, men der er mere, der er Rocky Graziano, der er flere af de der topamerikanere, du ved, som man godt kan minde om, ikke? I stil, som jo ikke tænkte så meget på paraden, men mere om at ramme, ikke? Og de to sådan, som rigtig gerne sætte en på skallen, du ved, for at ramme. Er det som har det en sig? Men problemet er, hvem er det, der kan vise det? Ikke alle kan vise det frem. Jeg skal nok vise det frem, inshallah. Doklo. Hvordan er det, så? Rida al-masafen, asin gebarabtu hagwa min hadak. Det er det. Nej, den er ved. Yes, yes, yes. It's mine. I'm gonna do it. Amin, Rabbi. وجعلنا المسلمين والمسلمين وجعلنا البدن اليوم تتفخشين عن كل حسين وجعلنا البدن اليوم تتفخشين الله يكون معك يا رب الله يرضى عليك بدك تغلب بدك تنسى الكلب حاليا نهائيا will be 12 rounds with a 12 rounds, 3 minutes each with 1 minute rest. The referee is the only person who can make the decision or stop the fight. Hamlet, he wants to start 9 o'clock. And with the hands. Yeah, with the hands. Okay. And then if you want to have one guy there, you can have You can send someone to go there and at 9 o'clock. Fighter, it's them that sit best for your hand. Nej, jeg ved det ikke. Hamlet börjar. Hamlet, han har valgt. Han har valgt, he have his own now. No, I have them. You get them back when... But it have to be 4. Yeah, but we got 2 from Palle now. So he have the extra pair. So you take them first to Hamlet. Yeah, Hamlet have already. They have him here. Because he's the champion. Yeah, prove it, yeah. Yeah. خلاص اللي علي خلصنا ما عملته بعد اللي عليك شيل التليفون معي شوف
This is finished. Yes, okay. Okay. Good luck. Yeah, thank you. Okay. Was war Samsam? Protect yourself all the time. Okay. You do much of this. It doesn't matter, but protect yourself all the time. Don't look at me. Okay. Okay, but clean fight. Okay. No heads, no low blows, no holding. Remember, there are nothing happening until you take this shit home. There are nothing happening. We're right here. We're taking this thing home. We work so hard. Work so hard for this, man. På vej ind til sin titelkamp her. Grunden til, at Reda kommer først ind, det er jo, det er ham, der udfordrer. Han ser klar ud, altså. Fordel i aften, i hvert fald på papiret, nemlig han har 9 cm længere højde og han må også have længere rækkevidde. Til den danske, så vil jeg bede om at følge med alle sammen. Det ved jeg, vi kan her i Aarhus. Hvad er du bange for? Det skal blive af med at sætte sig op. To my commands all the time. First close, good luck. Yes.
Thank you.
træt. Ja, ja, hvis du tænder tempoen, så bliver han også mere træt. Det ser rigtig godt ud. Rigtig godt ud. Det er så fint ud. Kører med 4
Hey!
Thank you.